Hej, mit navn er Kim Poulsen. Jeg har ikke lavet den her film for at lokke nogen til at ryge. Men hvis du har valgt at ryge, så vil jeg gerne give nogle gode råd. Jeg vil gerne give nogle gode råd til, hvordan man kan komme fra cigaretter og over på pibe, og hvordan man kan få mere fornøjelse af sin pibe. Det er jo sådan noget, man i gamle dage gik ind og snakkede med sin tobakshandler om. Da meget handel går på nettet i dag, blandt andet gennem vores hjemmeside, så er det her et forsøg på at komme lidt tættere på kunderne. Du er selvfølgelig altid velkommen til at kigge ind i butikken. Du er også meget velkommen til at kontakte mig via vores forskellige adresser. Telefon, mail eller hvad ved jeg. Du finder alle oplysningerne på vores hjemmeside kp-marked.dk. Men som sagt, nu vil vi prøve at kigge lidt på forskellige ting omkring piben. I den her lektion vil vi kigge lidt på valg af pibe. Allerførst har du nok bemærket, at jeg har fået nyt slips, så det vil jeg starte med lige at tage af. For er der noget, piberyger er kendt for, så er det vel at være afslappet. Sådan her, så kan vi komme i gang. Når man vælger pibe, så det allervigtigste er at vælge efter sin egen smag. Og det kan jeg ikke fortælle dig om. Så din egen smag, den må du selvfølgelig selv finde ud af. Du kan kigge på vores hjemmeside, du kan kigge på nogle af de modeller, vi har været igennem tidligere. Lad mig få lov til at prale lidt. Jeg er nok den mest omtalte pibe- og tobaksforhandler i Danmark. Det skyldes først og fremmest, at vi igennem 17 år afviklede VM i piberygning. VM stod for vores børmesterskaberne og var egentlig ment som en lille spøj, men blev noget af et tilløbsstykke med masser af omtale. Her skal vi se på de klassiske modeller, og det er ikke fordi det er dem, man ryger, men mere sådan for at give et overblik over, hvad man har tænkt på oprindeligt, og hvad for nogle modeller, hvad for nogle grundting, der går igen i mange af piberne i dag. Brug dem som inspiration til at se, hvad for en type du kan lide, og begynde at danne mening om, hvad for en pibe du har lyst til selv at have. Det er sjældent, man køber de 100% klassiske udgaver, men mange gange går der noget igen ved dem. Måske gav det lidt inspiration at se på de klassiske modeller. Måske har du allerede besluttet dig til, hvad for en du godt kan lide. Men lad os nu alligevel kigge lidt mere på det. Allerførst materiale. Du har måske ikke set filmen, vi har lagt ind på vores side omkring pibeproduktion, ellers kan jeg anbefale at gøre. Der kigger vi meget i detaljer. Her vil jeg kun lige konstatere, at alle almindelige piber er lavet af det samme materiale, af bruyere. Det er en rod, en lyngplante fra Middelhavsområdet, hvor man bruger det, der ligger under jorden. Den er specielt god, fordi den udmærker sig ved, at den ikke kan brænde. Det er faktisk noget af det eneste træ, der ikke går ild i, og det vil være en væsentlig kvalitet, når vi snakker piber. Ellers ikke mere om det. Om piben fremstår lys eller mørk eller sandblæst, det har alt sammen noget med bearbejdningen at gøre, hvad man gør ved materialet. Grundproduktet er det samme. Overtegningen vil selvfølgelig være forskellig, men grundmaterialet, altså bruyere-roden, er det samme. Lad os nu prøve at kigge lidt på de forskellige piber. Lad mig starte med at sige, hvis ikke du ryger pibe i øjeblikket, eventuelt er cigaretryger og har lyst til at begynde at ryge pibe, så er noget, du skulle overveje at tage en pibe med filter. Filter, og det er sådan en 9 mm kulpatron, og vi har rigtig mange af dem inde på vores hjemmeside. Gør den fordel eller forskel, at den fjerner alt fugt. Noget af det, der kan være svært, og noget af det, der gør det svært at komme i gang med at ryge pibe, er, at det er varmt til tungen. Man brænder tungen, og det, man brænder tungen med, det er den varme fugt. Så et filter i gør den forskel, at det ikke er ubehageligt at starte. Det brænder ikke tungen. Det gør ikke ondt, når man børster tænder aftenen efter man er startet. Det giver sig selv, at en 9 mm patron, der ligger inde i piben, gør, at piben bliver et nummer større, end den ellers bliver. Så generelt 9 mm piber er lidt større end de andre. Der er masser af muligheder, I kan kigge senere.
sagt, 9 mm har den fordel, at man ikke brænder tungen. Hvis vi skal prøve at tage almindelige, og det er i citationstegn almindelige på den måde, der ikke er med filter, og når der ikke er med filter, så er det en boring i den størrelse, som vi ser her. Så kan man helt generelt sige, at en stor pibe selvfølgelig er tungere at gå med end en lille pibe. Så hvis man har lyst til at gå med piben i hånden, så er det lige meget. Men hvis man er den type, der gerne vil have piben til at hænge i munden, så man har hænderne fri, så skal man tænke på, at en stor pibe kan godt være en belastning for tænderne. Jo større hovedet er, jo tungere bliver den, og jo længere den er, jo mere vil den trykke på tænderne. Forskellen på de to her vil være som nat og dag at gå med inde i munden. Og hvis vi så tager en, der er endnu større, endnu længere, så vil den altså trykke endnu mere på tænderne. Så jo, hvis man har lyst til at gå med piben i munden, så vælg enten en kort, en forholdsvis lille eller en krumtmodel. Hvis man kan lide at gå med piben i hånden, så en længere og en større. Det er jo så noget med, hvor behageligt det er at gå med. Så kan du selvfølgelig sige, hvad smager bedst? Jamen igen, det vigtigste er, at du kan lide piben. En pibe, man kan lide at røre ved, og lide at holde ved, og lide at udseendet af, er en gang bedst. Men igen, hvis jeg skal sige noget lidt generelt, så skal der gerne være et forholdsvis stort hul. Jo større hullet er, jo større brandflade vil der være, jo mere roligt kan man få ilden til at brænde, og jo mindre behøver man at suge. Jeg tror, at de fleste har oplevet det ved cigaretter. Hvis man suger meget på en cigaret, så bliver der en lang glød. Så hvis man har en lille hul og suger meget, så vil der komme meget glød, og dermed meget varme. Så et stort boring, et stort hul, giver en rar behag. Hvis der er meget træ omkring, så vil den blive kølig og røre ved og behagelig. Så jeg kan lige prøve at finde en model som den her for eksempel, vil jo være nogenlunde ideel. Den er et stort hul, der er masser af træ, den brænder stille og roligt. Et andet interessant spørgsmål er selvfølgelig, hvor meget skal en pibe koste? Hvor meget skal man betale for at få en pibe, der er god? Og et helt klart svar kan man jo ikke give. Men hvis vi prøver at kigge på piber til 129 kroner, der er der i hvert fald en overvejende, der er en sandsynlighed for, at den ikke er super god. Hvis vi skal have lavet en ny spids til en pibe, så koster det mere end hele piben her. Men derfor kan man godt være heldig. Hvis man vælger sådan en, og dem har vi faktisk ikke engang på vores hjemmeside, men man kan da altid sende en mail, så sælger vi dem gerne. Det man i hvert fald bør tjekke, inden man køber den, og det kan man jo ikke gøre på nettet, det er lige at tjekke, om boringen er i orden. Det er den første betingelse, og det vil sige, at man kan sætte en piberenser i, og se, om den kommer op lige over bunden af brandkammeret. Hvis den kommer nede under bunden, så vil den blive sur, sovs. Hvis det kommer for højt op, vil den blive falsk træk. Så man kan altså selv være med til at tjekke det. Men det er nok ikke noget af det. Hvis vi går op til et par 100 kroner, og der har vi for eksempel White Star, som vi har her, jamen der får man en pibe, der er lavet til pengene. Altså ikke en, der er sorteret fra på grund af fejl, men som er lavet til den pris. Meget pibe for pengene, meget funktionel. Altså trækkvaliteten er i orden, brandkammerboringen er i orden, røgboringen og spidsen er i orden. Og man kan lide den, det er så smagssagen igen. Men alt det, skal vi sige, den kvalitet, der betyder noget for, om piben kan ryges, det er i orden. Så fra 200 kroner og op efter, jo mere man betaler derop over, der får man så noget andet end bare nogle ordentlige boringer. Man får en bedre trækkvalitet, et træ, der har lagret længere tid, jævnfør film omkring produktion. Man får et stykke træ, der er udsøgt på en anden måde. Man får et stykke træ, der er udsøgt til modellen, altså hvor overtegningen begynder at komme frem. Jeg har lige prøvet for sjov at finde en model her, som har en forholdsvis pæn overtegning.
Den er lavet forholdsvis mørk, hvilket betyder, at der er lettere at skjule, hvis der er nogle årer, der ikke er så pæne. Den samme model fås også i udførelse, hvor den er lidt lysere, lidt mere kontrastfyldt, og dermed lidt lettere at gennemskue. Og endelig kan man så finde den i en lysere udgave, hvor man ikke kan skjule fejl. Flot overtegning, der går op og ned næsten hele vejen rundt. Forskellen på de her er 100 kroners spring, og det er simpelthen den pæne overtegning i udsøgt træ, der gør forskel. Hvis vi så skal have lidt ægte Sterling-sølv på, hvis vi skal have en model, der er specielt udviklet i en, hvad hedder det, som er udviklet specielt til en gang, altså en årspibe, det er det, jeg vil sige. Årspiben 2012, den ser sådan her ud fra Stanwell, den fås i år og aldrig mere. Det må man selvfølgelig også betale for. Så en flot sølv plakette på, sølv S i spidsen og et specielt design. Så sådan nogle ting vil også gøre piben. Så prisen vil altså afhænge af, vi skal op på et minimum for at få kvalitet, og derefter er det udseende. Pynt med ringe, pynt med overtegning og pynt med design. Altså en anden type kvalitet end bare det rundt. Nu har vi været lidt omkring valg af pibe. Der kunne garanteret siges meget mere om det emne. Men jeg mener, det er vigtigt, at vi ikke forsøger på at gøre tingene mere indviklede, end der er nødvendigt. Så jeg vil gerne slutte af med det allerførste, jeg sagde. Det vigtigste er at finde en model, man godt kan lide, som man synes, der ser pæn ud, som man ligger godt i hånden, og som man har lyst til at ryge på.